Goddag. Og Velkommen til vores hyggelige. video. Ja. Og den handler simpelthen om komma og hvornår der skal være store bogstaver. Store bogstaver. Stort begyndelsesbogstav i engelsk er ved nationaliteter, religioner, politiske partier, institutioner og bygninger, historiske begivenheder, titler og ugedage, måneder og højtider. Øverst der har vi eksempler. Ja. Det øverste er på nationalitet, an Englishman med stort E. Nedenunder har vi også et eksempel på nationalitet, men her er det med et sprog. Så he speaks Danish, Søren speaks Danish. Nedenunder der har vi noget med en religion. Det er han er en del af en religion. Han er Gud. Søren er Gud. Derfor skal han være med stort G. Det kunne for eksempel også være, hvis Søren is Catholic. Så skulle det også være med stort. Men også Gud. Søren is the White House. Det er han. Og det er en kendt bygning, så det skal også være med stort. Søren is a king. King er en titel, og Søren er jo vores konge, ikke? Så derfor skal det også være med stort. Søren loves Easter. Easter, fordi det er en højtid. Og han kan godt lide Easter. Sørens birthday is on a Tuesday. Og det er så tilfældet med dage. Og nu undtagelser. Søren is black. I det her tilfælde med race, så kan black både skrives med stort B og med lille b. Hvem ved hvorfor? Mens at Søren is white, der white, det kan kun skrives med lille bogstav, når det bliver brugt om race. Søren is conservative, der skal conservative skrives med lille c, hvorimod hvis det var Søren is er conservative, så skal det skrives med stort c. Fordi i øverste tilfælde, der er det hans politiske retning, og i tilfældet nedenunder, der er det parti, som han er medlem af, eller han er tilhænger af. Den nederste med titler, Søren is a king, han er en konge, og Søren was made king, hvor at den øverste, der skal det være med stort K, og den nederste, der skal det være med lille k. Så sådan er det bare. God dag. Vi kender det. Teglsætning, det er altid noget værd pis. Især kommaer. Så nu vil jeg simpelthen lære jer, hvordan man sætter kommaer i engelsk. Der er en hel række tommelfingerregler her, som jeg lige hurtigt vil gå kort igennem. Aldrig, komma, før that. Det ved vi godt. Aldrig, komma, foran bisætninger. Og der skal være komma, når who, whom, which, whose og that bestemmer eller indskrænker det ord, det henføres til. Og så en klassisk opsætning med komma, det er hovedsætning, komma, hovedsætning. Bisætning, komma, hovedsætning, men aldrig omvendt. Og så i stedet for and ved opremsninger af mere end 2 ord, så er der også komma efter slash omkring sætningsadverbier, og så er der altid komma foran but. Ja, goddag igen. Og nu vil jeg gerne give nogle eksempler på det, jeg før snakkede om. Yes. Henførte stedord. Det kan både være who are you og Søren, komma, who was just 16 years old, komma, sat on a horse. Og det er fordi, at her bruges det som en indskudt sætning. Så skal der simpelthen være komma omkring. Yes. Næste eksempel, det er på hovedsætning og noget med bisætning at gøre. Og så sidder du og tænker, hvad er forskellen på en hovedsætning og en bisætning? Men det kan jeg lige hurtigt forklare dig. En hovedsætning kan godt stå alene, men en bisætning, den kan ikke stå alene. Og det kommer der et eksempel på senere.
Den første klassiske, som vi snakker om før, det er hovedsætning, hovedsætning. Søren went to school, and his wife went to work. Præcis. Og det næste, det er bisætning, hovedsætning. Og her er det, because it was raining, Søren didn't go to school. Og I kan godt se her, at en bisætning kan ikke stå alene, fordi så vil den bare sige, because it was raining. Ja, det regner. Hvad så? Ja. Og så er der også ved opremsning. Søren bought a horse, a cat, a dog, som så ikke vil komme der, and 2 chickens. Men altså ved opremsning, så skal der bare komme ind, så der kommer et and. Yes. Og så er der også ved sætningsadverbier. Personally, I think Søren is great. Og så den altid klassiske med altid, the but. I'm cool, but Søren is cooler. Tak.